er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV, hvor vi i dag har besøg af Skæg med Ballade. Og hvad er dit navn? Jeg hedder Gorm Branderup og er uddannet fotograf. Og hvad er dit navn? Jeg hedder Jakob Edut, og jeg er journalist. Hvorfor har I valgt at kalde jer Skæg med Ballade? Vi er et lille kommunikationsfirma, som hedder Skæg og Ballade, og altså en af nærliggende årsager kunne være, fordi at vi har groet os et ganske flot skæg, og synes, at det er sjovt at komme ud og præsentere sjove historier, og så gemmer vi os bag et kæmpe stort skæg. Ja. Så er der det der med balladen. Det er, jeg tror også godt, vi kan lide at gøre det på en lidt anderledes måde, og sådan lidt sjovt, og nogle gange måske også lave lidt ballade, fordi hvis man laver lidt ballade, så lægger folk også mærke til en. Så vi hjælper folk med, at der bliver lagt mærke til dem. Ja. Så derfor skal ikke have ballade. Nu kan jeg jo se, nu har jeg taget sådan nogle sjove overskæg med. Er det nogen, I har lavet selv, eller nogen, I har fået? Altså, det er nogen, vi har lavet selv, og vi gemmer dem, de gode små historier, i sådan et lille syltetøjsglas her. De skal allerhelst findes i de tidlige morgentimer, hvor der stadig er sådan lidt duk på skægget. Ja. Og så fanger vi skæggene sådan ude i naturen, og så skærer vi dem her og putter dem ind i det her, så vi giver lidt af os selv, når det er, vi møder nye mennesker. Så I skal jo selvfølgelig også have en lille smule også. Kan du jo, tak. Det kan jeg tage på bagefter. Men hvorfor lige sådan skæg? Jamen, skæg er godt. Altså, nu vi har en lille podcast også, hvor vi lige for nylig havde Herr Skæg inden. Ham, der hedder Mikkel Lomborg, men som spiller Herr Skæg på Ramachan og i Cirkus Omarum. Og der snakkede vi faktisk meget om, hvad skægget kunne, og han var sådan, jamen, når man har skæg, så stoler folk lidt mere på en. Det virker sådan lidt rart, og sådan lidt, folk med skæg, de har en, ja, hvad kan man sige, autoritet, men man stoler mere på en, der har skæg, og de er gode til at fortælle historier og sådan noget. Så det, skægget, det er bare blevet ligesom vores kendetegn. Vi er sådan lidt hyggelige og lidt sjove i det. Ja. Det der med at stole på folk, altså sådan i gamle dage, der var der jo også noget autoritet i det her med at have skæg, og vi kan vores håndværk inden for det journalistiske og fortællemidler og sådan nogle ting, og det vil vi gerne have, at folk de stoler på, og så putter vi så lidt ballade på ved at gøre historien måske lidt sjovere end som så. Så skæg og ballade, ja, autoritet og sjove historier og et godt håndværk. Ja. Nu fortalte jeg jo, at jeg fået ham med herre skæg ind og sådan noget. Er det kun skægge historier, I fortæller? Eller er det også andre? Altså, vi tror på, at alle historier kan være skægge. Ja. Så vi har også lavet historier for Aarhus Kommune og Aarhus Teater og virksomheder, som arbejder med IT og elektronik. Og det kan godt være, at det sådan ud af til måske virker en lille smule kedeligt, når man skal ud og fortælle historier om en eller anden lille elektronikdims med en eller anden ny teknologi i, eller sådan noget. Men der synes vi så, at det skal være vores opgave at finde ud af, hvordan man kan fortælle den historie på en skæg måde, fordi alle historier har et eller andet sjovt. Man skal bare lige dykke ned i det, grave lidt i det, så skal man nok finde det sjovt. Ja. Hmm? Altså, vi har jo et skæg og ballade kompas, som vi selv har udviklet, som er en måde, hvorpå at vi prøver på at angribe alle historierne. At vi gerne vil præsentere i hvert fald tre gode historier, og så har vi måske en fjerde i lommen, men det ved vores kunder aldrig rigtigt. Og det kunne være, det var den helt sjove. Så vi både kan bygge det op, men også at vi er sikre på, at vi stikker sådan i lidt forskellige retninger, når det er, at vi går ud og præsenterer det. Rundt på hele kompasset, der har vi så også jamen, tekstarbejde. Jeg kan flyve droner, er certificeret til at må flyve droneerhverv. Fotografi, film, altså vi har en hel masse paletter, som vi så kan præsentere i alle retninger. Den sjove og skøre, gode historie. Ja, ja, man kan sige, at ja, for os er det ikke så vigtigt, om det er en video, eller det er en tekst, eller det er et dronefoto, eller et eller andet. Vi kigger på historien først, og så siger vi, hvordan fortæller vi egentlig bedst den her historie?
så vi ikke er låst fast på, at den skal være en videofilm, eller den skal være skrevet på til en hjemmeside, eller sådan noget. Vi kigger på historien og siger, okay, den her kunne for eksempel være ret fed, hvis man lavede den som en fotografisk fortælling, eller den her, den kunne være federe, hvis man lavede den som lyd. Vi arbejder rigtig meget med lyd. Og sådan tror vi egentlig på, at de fleste historier, de har en eller anden, hvad kan man sige, et eller andet afsæt, en platform, hvor de fungerer bedst på. Så det skal ikke være det, der afgør, hvor historien bliver fortalt. Det skal være historien, der dikterer, hvordan den skal fortælles. Ja. Mm? Så det er det, vi gør med vores kompas. Ja. Og har I fået nogle af de her børn sjovt til at tage nogle af de her skægge på? Ja. Altså, der er flere af vores kunder, børn som voksne, specielt de voksne, synes det er lidt sjovt at lige leve sig ind og mærke det der sug i maven ved at gå ind i en spøg og skæmt butik, hvor vi så kan tage et lille skæg med ud til dem, og så får vi sådan et glimt af noget barnligt over dem og møder dem i de voksne mange gange i øjenhøjde ved at give dem noget fra deres barndom, så de klæder sig lidt ud og mindes fastelavn og Halloween og udklædning. Ja. Ja. Det skal ikke altid være så seriøst. Altså, det skal ikke være kedeligt, og det behøves heller ikke altid at være så voksent. Nogle gange så er de bedste fortællinger faktisk, hvis man tager det lidt ned, ligesom da man var barn og fik fortalt historier. Så ved at bruge det her, så gør vi det også lidt barnligt, og så får vi måske nogle af de her meget seriøse slipsedyr til lige at lægge masken en gang og tage et overskæg på, så er det ikke så vigtigt og så betydningsfuldt lige pludselig. Så er det bare gode historier, det handler om, og det er der, vi skal hen. Ja. Så det er det, vi bruger det til. Vi har haft mange voksne til at rende rundt med dem her. Ja. Men børn synes også, de er sjove. En af de gode historier at fortælle i den sammenhæng, det er Northside. Altså, Skæg og Ballade er jo ikke en gammel virksomhed. Vi har eksisteret i en halvanden års tid nu. Sidste år var første gang, vi sådan var på Northside, og vi tænkte, nu skal vi ud og møde nogen, der potentielt kunne have interesse i at hooke op med os senere hen. Og så tænkte vi, for pokker man, altså, det netværk, vi møder derude, de skal jo selvfølgelig have lidt af os. Så vi rendte rundt på Northside for sidste år. Ja, lige præcis. Det bliver altid svært, fordi vi er indeværende år. Vi har lige overstået Northside i år. Men der delte vi dem her ud, og det var jo fedt og sjovt at se de interaktioner, som folk de lige pludselig, når de skulle have taget en selfie med et overskæg. Specielt kvinderne synes det var sjovt, og nogen fik lige pludselig øjenbryn i panden, og jeg ved ikke, hvad man ellers kunne bruge det til. Ja. Og så bare her til sidst. Nu snakker I sådan om den der koncert, der I har været til. Men hvordan har, altså, hvad har det her med Northside at gøre? Mange ting. Der er både en masse festlighed i at klæde sig ud, og Northside var jo en stor fest. Så vi tænkte, hvordan bliver vi en del af den her fest, og hvordan skiller vi os ud? Og vi vidste, at dem, der vi møder os, de vi spørger dem, hvad er det egentlig for noget, I er gang i? Det der Skæg og Blade, hvad er det for noget? Og så var det rart lige, kunne hive den her op af lommen og sige, Skæg og Blade, det er for eksempel det her. Fordi bare i, at der er et lille skæg, man tager på, så fortæller man faktisk en lille historie. Så skift, hvis du er kvinde, så bliver du lige pludselig til en mand. Eller hvis du er en mand, så har du lige pludselig overskæg på, så du ligner en fra de varme lande, eller et eller andet, ikke? Så det der med at fortælle historier, det fik vi egentlig kogt ind til det her lille miniformat, som vi som Gorm siger, kunne give en lille del af os selv til de andre. Og ja, så var det jo samtidig enormt festligt, og folk var i festhumør. Nogen havde måske drukket nogle øl, eller været op og høre en fed koncert, eller et eller andet. Så at komme og få et overskæg stukket i hånden, det synes de fleste, det var faktisk ret sjovt. Så efter Northside fandt vi ud af, okay, det virkede her rigtig godt. Måske skulle vi bare blive ved med at lave dem her og give dem til alle vores nye venner. Så nu har I også fået et. Så en del af Skæg op og lade familien. Ja. Jamen, så vil jeg gerne sige tak, fordi I kom. Tak fordi I måtte. Ja. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.